kæft, det er ondt, mand. Hej, Bernie dog. Se, hvad jeg har ude på til dig nu. For jeg ved, du elsker den her Aalborg snaps. Og det var sådan en af dine yndlingsting, jeg har ret. Ja, ikke det. Altså, det var fordi, det er sådan jul, så tænkte jeg lige på dig sådan, fordi det var jo hjerternes fest. Jo, det er det vel. Men hvad for en bog, Bernie? Ja, nu kan jeg ikke lige referere uden at læse den, vel? Okay, det har du da ret i. I har så ud. Vi skal snart på op til jul. Ikke? Benny dog. Hvad er det der med den bog og de briller og de tænder? Hvad snakker du om? Altså de tænder du har i. Jeg ved ikke, hvad du snakker om det. Nå. Jamen så smutter jeg igen. Hey, mit navn er Benny, og jeg er 21 år. Jeg elsker at drikke alkohol, og jeg har hentehår. For når jeg drikker, så bliver jeg lidt speciel. Jeg får hugtænder og briller. Jeg er ikke helt mig selv. Jo! Nej! En foodprocessor! Mit navn er Gertrud Sand, og ved du hvem der er min mand? Det er Olo Sand. Og ved du hvad jeg fik af ham til jul? Jeg fik en foodproces, og den kan centrifugere, eliminere, blendeficere, kød og hak med mere. Det er sommer langt ud af kartoffelmark. Ja, det er bare dejligt. Jeg er Gertrud Sand, og ved I hvem der er min mand? Det er Olo Sand. Og ved du hvad jeg fik af ham til jul? Selvom det nu var godt gemt i skjul. Ja, jeg fik mig. Jeg fik mig. Jeg fik mig. Nej, lad det du ikke.